I lørdags, der sad jeg, tror jeg, som mange andre danskere, og så Olsenbanden. Og undervejs i filmen, der kommer jeg til at tænke på statsministeren. Som alle her ved, så valgte regeringen jo at udskyde de fleste beslutninger fra foråret til det efterår, vi nu tager hul på. Sæsonen er skudt i gang. Statsministeren har en plan. En genial plan, må man forstå. Simpelthen genial. Alt er timet og tilrettelagt. Statsministeren, han skal bare bruge et telt, nogle pløkker og så et par velvillige herrer, der kan hjælpe med at stramme bardunerne. Der er en rigmand i Schweiz, et pengeskab i Finansministeriet. Dynamit Anders er klar. Intet kan gå galt, må vi forstå. Men det gør det så måske alligevel. Og som altid, så skyldes det, må man forstå, et hundehoved, en klamphugger, en pjalt, et pjok, en pusseklud, en sut, og når ja, en socialdemokrat. Altså, jeg kan forstå, at jeg så skal have rollen som Dynamit Anders, men hvis det er tilfældet, så må Socialdemokraternes formand Mette Frederiksen jo have rollen som Yvonne. Konstant på jagt efter andre folks penge. Aldrig villig til at arbejde selv, fordi hun har altid en konfirmation, et bryllup eller en ferie, hun skal på, og presset bliver lagt på stakkels Egon Olsen, som hele tiden bliver stresset af det pres, og derfor falder planerne fra hinanden. Og så tilbage til Yvonne. Fordi Yvonne er jo en skøn figur i Olsenbanden, og man kan sige, til forskel fra Dynamit Anders, som spiller en, kan man sige, lidt mere perifær rolle i det samlede Olsenbanden-billede, så er det Yvonne, der står der til sidst. Det er godt med det gode humør, men... Var fru Mette Frederiksen færdig? Ja, godt. Her, Anders Samuelsen, værsgo. Ja, nu er det ligesom om, at der står en kamp mellem folketingsformand og Mette Frederiksen om at være Yvonne. Jeg rejser sig op og prøver at banke folk på plads. Nå, men fred nu være med det. Tak for talen. Den var sjov.